Hej og velkommen til. Mit navn er Bjørn, og i dag der skal vi snakke om Customer Success, og vi skal snakke om, hvordan vi gør det med AI, eller kunstig intelligens. Så I kommer til at høre mig sige AI, machine learning, kunstig intelligens igennem det her. Det er alt sammen det samme. Men som sagt, I er meget velkommen til at skrive spørgsmål undervejs, og hvis de er relevante for, hvor vi lige er i præsentationen, så tager jeg dem ind, og ellers så tager vi dem til sidst i en Q&A. Selve streamet, eller selve optagelsen, bliver også delt bagefter, så I behøver ikke at spørge efter slides, og sådan I får hele optagelsen tilsendt. Godt. Lad os prøve at hoppe ind i det. Det vi skal igennem i dag, det er, hvordan kan I ligesom anvende AI som Customer Success Managers. Og det første, jeg tænker, det er altid en god idé lige at starte med, hvad er AI egentlig for en størrelse? Så der starter vi. Og så prøver vi at snakke lidt om, hvorfor er det en AI-løsning er rigtig nu? Altså hvorfor er tiden rigtig nu? Og også i det marked, vi ser ind i. Og så derefter så dykker vi ned i, hvad er det egentlig AI kan tilbyde? Altså hvad er det kan sige om mine kunder? Fordi AI kommer til at give os nogle helt andre ting, end når vi sådan bruger vores mavefornemmelse. Så det er enormt spændende, og der kommer vi til at dykke lidt dybt i det, og også sådan lidt teknisk. Så jeg prøver at give jer lidt af begge dele i dag. Til sidst så runder vi af med en Q&A, altså spørgsmål, så jeg bliver hængende og svarer på de spørgsmål, jeg kan, og ellers er I også velkommen til at række ud til mig. Godt. Lad os prøve at kigge lidt på, hvad det egentlig er, kunstig intelligens eller AI det er for en størrelse, og hvordan vi egentlig begynder at arbejde med vores data, så vi kan få noget værdi ud af dem. Hvis vi kigger over i venstre side, så kan man sige, at når man bygger AI eller en AI-model, så bygger man den faktisk på sit historiske data. Så typisk så vil man give det sin kundedata. Det kunne være data fra jeres faktureringssystem, og så kunne det være, hvem er det egentlig, der har churnet af mine kunder. Så vi giver det noget historisk data, og så sker der egentlig det, at AI eller machine learning, det skriver sådan set sine egne regler for, jamen, hvad har så betydning for, om min kunde bliver, eller om min kunde churner. Så det vi kan få ud i den sidste ende, det er jo i virkeligheden et output, en forudsigelse. Så baseret på, hvordan vores historik har været, jamen, så er forudsigelsen for den her kunde, at churn-sandsynligheden er 87% eksempelvis. Så det kan være, at man kan sige det ret præcist langt frem. Ved andre kunder, der er det sådan, hvor vi kan sige det et par måneder i forvejen. Det kommer lidt an på, hvad det er for en forretning, og hvad det er for nogle data, man har. Men det er ligesom sådan the basic of AI og machine learning, det er, at vi giver det noget historisk data, så får vi noget output. Så vi behøver ikke at sidde og skrive de her regler selv, hvor vi ligesom siger, at hvis en kunde har været kunde i 23 måneder og har en 24 måneders binding, så er de som regel dem, der skal på vores churnliste. De regler bliver egentlig skrevet af sig selv, og de bliver også vedligeholdt, så det vil sige, at vi behøver ikke at skrive dem om. Det lærer egentlig hele tiden af dem, der går ud som churners. Jamen, hvordan så de ud, og så bliver det fodret med ind i AI-modellen. Så det er derfor, det er learning, altså det er lærende, det er ikke sådan en statisk ting, vi har med at gøre her. Så det er sådan the basics. Når vi så kigger på, jamen, hvad er det en AI-model kan anno 2022, jamen, så putter vi faktisk meget mere data ind i dem, end vi plejede. Så I så før det her med faktureringsdata, vi putter ind i dem. Det gør man stadig, men vi kan også begynde at stoppe for eksempel brugsdata ind i den. Så brugsdata, det kan være, at I for eksempel har en app, og så kunne det være meget interessant at se, jamen, hvor ofte bruger de den, hvor meget logger de ind, hvad er det, de laver inde i appen. Og der kan også være ekstern data, der går med ind i modellen. Så altså, når vi tænker på de her regler, der bliver skrevet, og hvad har betydning for, om man er en churner eller ej, jamen så kan ekstern data også være interessant. Så det kan for eksempel være, hvis I sælger nogle ydelser eller et eller andet, som er meget prisfølsomme over for valuta eller konkurrentens pris, så kan det være noget af det eksterne, der også påvirker. Så i hele den her churn-model anno 2022, der er jo mere data, jo bedre, fordi hver enkelt kunde vil have et forskelligt mønster. Det vil være nogle forskellige ting, der gør, om de er en glad og lykkelig kunde, eller om de er på vej ud af butikken. Så jo større, jo bedre er nærmest hvad skal man sige, det, der skal tykstrege under i denne her, når vi kigger i det i dag. Hvis vi kigger lidt ind i, hvorfor er det et godt tidspunkt at gå i gang med AI, og med det marked, vi kigger ind i, så kan man sige, at alting bliver dyrere. Vi ser øgede omkostninger for virksomhederne, ikke kun på strøm og varme og lys, men der er også lønreguleringer sådan en gang, så vi får egentlig en øget salgsomkostning.
Vi bliver presset noget mere på marken som virksomheder. Og der vil også ude hos jeres kunder være lavere budgetter til nye ydelser. Så det med egentlig at beholde de kunder, vi har, og forlænge det, jamen det er egentlig en rigtig god case. Altså den billigste kunde, det er den, du har i forvejen, og egentlig holde dem glade. Så jer, der sidder derude som Customer Success Managers, I får en rigtig vigtig rolle de næste par år i den her recession, vi ser ind i, på egentlig at beholde jeres kunder. Og den business case, der er i det, kommer vi også lidt tilbage til. Men tiden for at blive skarpere på, hvem der churner, kunne næsten ikke være bedre. Når vi kigger ind i, hvad er det så en AI-model kan sige, altså så hvad er det egentlig, jeg begynder at kan se omkring mine kunder, og vigtigere endnu, hvad er det så, jeg kan bruge det her churn til? Jamen, så dykker vi lige lidt ned i, hvad er det egentlig en AI-model, den gør. Men i princippet så vil vi jo gerne sige, jamen der er nogle kunder her, som egentlig er tilfredse. Eksemplet her, det er, at man siger, med 98% sandsynlighed, men der forbliver jeg en glad kunde. Jeg har eksempelvis flere services fra jer. Jeg har været aktiv inde i min app de sidste 7 dage. Så det her er egentlig en, hvor jeg vil sige, væk med fokus. Vi skal over til de andre. Jamen her er der en, hvor der er høj sandsynlighed for at churne. Men hvorfor det? Jamen der har ikke været kontakt for nylig, så det man også kan lægge med ind i AI-modellerne i dag, det er jo for eksempel, har der været kontakt til jeres support, har de haft et møde med en sælger, hvad det nu kan være. Og i det her tilfælde, hvor churn-sandsynligheden er høj, jamen der ligger man også i slutningen af en aftaleperiode. Så når vi ser på for eksempel en app, så har vi haft nogle kunder, som har 250.000 app-brugere. Den kan vi jo ikke ligge og ringe op hver mandag og spørge, hvordan det går, om de er stadig en glad kunde, og bearbejde dem på den måde. Så vi er jo nødt til at tage nogle valg om, hvad er det for nogle, vi skal fokusere på, og hvad er det for nogle, vi skal lade være i fred. Og det er noget af det, AI er rigtig godt til. Så casen her er, at fra den her app-kunde, at vi kunne egentlig forudsige omkring 85% af deres churners upfront. Og det betød egentlig for dem, at nu havde de et fokuspunkt. Hvad er det for nogle, vi skal holde øje med? Og ved at bearbejde de her, som var høj på churn-scoren, jamen så kunne de egentlig beholde næsten 27% af de kunder, der ellers ville have forladt dem. Så det svarer til en yderligere omsætning på 3%, eller i det her tilfælde 7 millioner kroner. Så er der en rigtig god case på egentlig at beholde de kunder, vi har lidt længere, ved at arbejde mod dem, som ligger højt på churn-scoren. Når vi kigger sådan ned i motorrummet på sådan en AI-model, jamen så taler de meget data scientist om, at vi skal kunne skelne mellem dem, som bliver og dem, som ikke bliver. Så det vi egentlig ser på her, det er, hvor ude i venstre side fra 0 og til 1, det er egentlig, bliver de fra, churner de på dag 1, eller fuldfører de deres aftaleperiode, eller overbliver de. Og det vi gerne vil se her, det er, at vi vil gerne se sådan et signal i, at modellen forstår forskel på, om de bliver i perioden, eller om de, som nogle af de lidt lave her i grafen, churner før tid. Så når vi kan se, at der ligesom er signal her, at den forstår forskellen på kort og lang, så begynder vi jo også at kan selektere, hvilken nogen vi egentlig vil prøve at fokusere på. Så hvis vi dykker lidt dybere i det her, så kan man sige, normalt når vi som, jeg er jo sælger, så for mig, der tænker jeg jo altid med kunder, sådan, jamen, det har jo nok noget at gøre med, hvor langt er de i deres binding, eller bruger de løsningen, hvad er prisen, men når man beder en AI-model om at sige, hvad har egentlig betydning, så får vi nogle helt andre resultater. Så begynder vi jo faktisk at få alle de berøringspunkter, der er mellem os og vores kunder. Så det vi ser her, og jeg ved godt, det er lidt teknisk, men jeg prøver at forklare mig ud af det, det er det, man kalder Sharpe-værdier. Så Sharpe-værdier er, når vi har givet vores AI-model noget data, og den har skrevet reglerne for os. Hvis vi så ligesom vender den på hovedet og siger, hvad er det egentlig, der har betydning for dig som AI-model? Altså, hvorfor tror du, den her kunde churner? Jamen, så siger den, det jeg har lagt vægt på, og det jeg har lagt mærke til i jeres datasæt, det er, at de her værdier har betydning. Så hvis vi kigger over i højre side, så kan man sige, jo højere op den ligger i listen, jo større betydning har den. Den skillelinje, vi har i midten, det er egentlig, at det kan både trække for og imod churn.
Men hvis man lægger mærke til det, så er det samme argument eller det samme datapunkt kan egentlig trække begge retninger. Så forestil jer, at vi egentlig argumenterer omkring et eller andet, så kan det samme argument have to virkninger. Så hvis vi for eksempel kigger på den øverste, dage som kunde, jamen det er jo den her, vi også har som mavefornemmelse alle sammen. Men om du på dag 1 i en 12-måneders binding, eller på dag 364, så begynder det samme argument jo at tale for, om du enten bliver, eller om du forlader os som kunde. Noget af det, der jo så er rigtig interessant, det er jo, når vi begynder at komme lidt længere ned i de her, det er jo for eksempel den her, jeg har highlightet med antal skærme de sidste 7 dage. Jamen, det betyder egentlig, at her er der nogen, som... altså, for modellen er det vigtigt, om de bruger løsningen aktivt, altså i det her tilfælde den her app, men også for eksempel andelen af aktive brugere. Så ud af det, man har købt licens til, hvor meget af det bruger du så? Så når vi spørger en AI-model om, hvad er sandsynligheden for, at du churner som kunde, jamen så har den taget måske 200 forskellige faktorer med, og bruger egentlig det i sin beregning. Så hvis jeg prøver at vise jer, hvordan det ser ud, så vil man egentlig kunne se her. Det jeg viser jer her, det er faktisk, når vi kalder sådan en AI-model. Der kommer til at vise jer, hvordan det ser ud for jer som brugere. Det her det er sådan lidt bagom. Men det, der i virkeligheden sker her, det er, at vi har en base value, som er, at en kunde har i gennemsnit en levetid på 700 og jeg tror det er 22 dage. Den her kunde er lige kommet ind. Det vi kan se nede i bunden her, det er, at de har været kunde i 4 dage. Så det vil sige, at vi har lige fået dem ind som kunde. Men AI-modellen mener faktisk, at de kommer kun til at være kunde i 122 dage. Jamen, hvorfor det? Jamen, det er så faktisk fordi i det her tilfælde, at andelen af aktive brugere, det vil sige, lad os forestille jer, at de har købt 10 licenser til et eller andet stykke software, jamen de bruger faktisk kun 2 ud af de 10. Og det trækker imod, så det vil sige, at det gør, at en AI-model vil sige, at her er der høj sandsynlighed for churn. Prisen er også høj per bruger, og det vil sige, at det trækker simpelthen, altså argumenterne trækker i retning for churn. Så hvis jeg sad som Customer Success Manager, så ville jeg få fat i den her kunde allerede på dag 4 og sige, ved du hvad, jeg kan se, at I bruger simpelthen ikke alle de brugere, I har fat i. Er der noget, vi kan hjælpe jer i forhold til onboarding eller i forhold til brugen af det? Og så simpelthen begynde at modarbejde churn tidligt. Så når vi taler om præcision i modeller, så taler vi om, hvor gode er de til at detektere de rent faktiske churners tidligt. Alt efter hvor langt frem man vil forudsige, så altså, du kan jo ikke forudsige 10 år frem, men typisk kan vi godt forudsige 3-6 måneder frem, alt efter hvad det er for en, alt efter hvad det er for en ydelse, I sælger. Det nederste tilfælde her, det er jo lidt tilbage til, hvorfor jeg havde taget den her graf med til jer omkring med de her 50 kunder. Her er vi faktisk på dag 500 et eller andet af, at man er kunde i en butik. Og modellen siger, jamen vi predikter, eller forudsiger, at her kommer man til at være kunde i lige omkring 974 dage. Så det vil sige, det her er jo også en af de kunder, vi kan lægge til side nu og sige, jamen der sker ikke noget det næste 1,5 år her. Så selvom, altså min pointe her er også, at det virker ikke kun på nye kunder, I får ind. Det virker også på de eksisterende kunder, I har. Så den her med, hvem er det, vi fokuserer på, og hvem er det, vi lader ligge i fred. Det er jo den differentiering, vi gerne vil se, at en AI-model forstår, og den måde, vi ligesom skal dele kunderne ud på. Så dem her, der er en glad og lykkelig kunde, og minimum er det i 1,5 år endnu, det er alt for tidligt at begynde at modarbejde churn. Vi skal have fat i ham her, som kun har været kunde i 4 dage, og som der er kæmpe sandsynlighed for at churner. Jeg har taget en lille video med til jer. De af jer, som har set min LinkedIn-video her og i inviten, der snakker vi om 96% accuracy. Det er, når vi er over i telebranchen. Telebranchen har mere statiske data og rigtig mange brugere, så der kan vi nå højt op i accuracy. Den I så før var 85%. Det er, hvor vi er ude i en app. Men det her vil være måden, man egentlig bruger sin AI-model på. Det her det vil ske helt automatisk. Jeg så, der var et spørgsmål om, virker det i HubSpot, Salesforce. Normalt bygger vi det jo ind bagved, sådan så, at når I slår en kunde op, så er de her info automatisk på kundekortet. Og det I ser i videoen her, det er faktisk mig, som går ind og prøver at rykke ved nogle af de her parametre.
sådan så at vi ligesom siger, hvor lang tid har de været kunde, og hvad betaler de. De ting vil automatisk blive fodret til AI-modellen, og så vil den svare tilbage. Churn-sandsynligheden er 87%, og det er den om 24 dage, hvad det nu kan være. Så det vil ske helt automatisk, og det vil være noget, der ligger inde bagved i de systemer, I allerede har. Det er måden, man bygger det ind på i dag. I skal ikke til at have et nyt eksternt ekstra system. Det her er bare et visuelt interface, der er bygget til det sådan for demoformål. Godt. Jeg har talt hurtigt. Vi er nået hurtigt igennem i dag, så jeg har god tid til spørgsmål. Så lad os prøve at tage nogle af dem. Jeg får dem op på en skærm her lige om 2 sekunder. Jeg havde forberedt nogle, som måske lige kunne få i gang i tilfælde af, at der ikke var nogen spørgsmål. Når jeg møder kunder og virksomheder, og vi taler AI eller kunstig intelligens, så tror de jo alle, at man skal være fuldstændig, alt skal ligge i skyen og sådan. Og det er sådan set ligegyldigt. Vi kan bygge det lige så fint på noget jern, der står i kælderen, og I behøver heller ikke at have en data lake etableret, hvor al jeres data ligger ude. Vi kan sagtens tage fat i gamle SQL-databaser eller lignende, og egentlig bruge det data ind i vores modeller. Så man behøver ikke at være en fuld cloud-virksomhed, for at en AI-model kan fungere. Den her med de flere salgsmarkeder, det er tit fordi, at vi ser, at der er flere forskellige trends. Altså hvis vi bare tager Skandinavien, så kan det godt være svært at sælge ski i Danmark, men det fungerer fint op i nord for Polarcirklen. Så en AI-model kan godt tilpasse sig flere markeder, og kan godt se, at der er nogle mønstre i de her markeder. Så det behøves ikke at være sådan, så at I skal have 10 af dem her stående, hvis I har kunder i 10 forskellige markeder. Lidt tilbage til det spørgsmål, der også var før. Det her er noget, vi har erfaring med at bygge det ind i Salesforce, Microsoft CRM, HubSpot, you name it. Så det er i virkeligheden bare noget ekstra info, vi smider med ind på jeres kundelister. Og så skal I selv gå ind og finde, hvor er balancen så for, hvem det er, vi vil begynde at række ud til. Så i dag, når man bygger AI-modeller, så kan man også få en konfidensscore. Det vil sige, når vi forudsiger churn-sandsynligheden, så kan vi også fortælle, hvor sikre er vi på det. Så typisk så går man ind og siger, at vi vil gerne se dem, der ligger højt på churn, og hvor sikkerheden er stor for det. Og det er dem, vi starter med. Og så kan vi gå lidt længere ned i, når I har fået stoppet alle de churner, så kan vi måske rykke grænsen fra 90 til 80% eller et eller andet. Så er der et spørgsmål omkring, hvor lang tid tager sådan en implementering normalt. Jeg tror, noget af det hurtigste, vi har været nede på i sådan en churn-projekt, det har været omkring 6 uger. Så fra vi starter, til der ligger en model klar, så man kan begynde at indarbejde i sit, sådan så man bruger dataene. Omkring 6 ugers tid. Og hvis I sidder og tænker, hvad koster det her? At det koster mindre end at få en ekstra ansat i Customer Success-teamet. Altså en god tommelfingerregel. Det er ikke gratis teknologi at lege med, og det skal også tilpasses jer som virksomhed. Det vi går ind og gør, det er, at vi har ikke en størrelse passer alle. Vi har et rammeværk, som vi træner op på jeres data. Så nogen vil køre Salesforce, andre vil køre CRM, nogen har en app, nogen har en kundewebshop, man gerne vil have data fra, nogen har en support. Så de skal tilpasses, de her modeller. Det er det, der gør dem præcise og gør, at de virker. Men fra 6 uger og tommelfingerregel, regn med 3 måneder, så har I en god AI-model prismæssigt. Regn med, at det er tilsvarende. I skal overveje, om I skal have en ekstra i Customer Success-teamet, eller om I skal have en AI-model. Så bliver der spurgt til, hvor meget data der skal til for at arbejde med sådan en AI-model. Og det er et rigtig godt spørgsmål, for man kan sige, jo flere kunder, jo bedre fungerer det. Det vil være rigtig svært at gå ned i 10 kunder for eksempel. Fordi hvis I har 2 churners og 10 kunder, jamen så vil det vil fylde for meget i datasættet. Altså, der er ikke nok mønster i det. Det laveste har været nede i kunder på de her customiserede churn er omkring 500 kunder. De behøver ikke at være der aktivt på én gang, men der skal have været historisk set måske 500 kunder, og hvor der har været nogle churners. Så det er et antal, det er et numbers game. Jo flere, jo bedre, jo flere datakilder. Men det er jo også her, hvor vi begynder at have svært ved at nå ud til alle kunder, at vi skal have det her fokus. Ikke?
Så er der flere spørgsmål, der bliver nikket nej over? Ej, jeg har simpelthen været så effektiv i dag. Godt, jeg har lige et... måske kommer der lige et... vedligehold. Yes! Godt spørgsmål. Efter implementeringen er der et vedligehold og sådan. Måden vi har gjort det er, at man betaler en licens, så den vil man have. Men man bygger AI-modellerne med det, der hedder en pipeline, og det vil sige, at man bygger dem egentlig op, sådan, så de kan tage nyeste data omkring churners og hele tiden gentræne sig selv og sætte en ny udgave af sig selv i produktion. Så vi har faktisk meget få timer, altså sådan udviklingsmæssigt, når en kunde er gået live med vores løsninger. Det er minimalt, hvad du vil have efterfølgende. Det, der kan være, det er, at hvis I får en helt ny datakilde, som kunne være interessant at få med ind, lad os sige, I lige pludselig får adgang til noget nyt data, eller finder noget ekstern data, så skal man ind og arbejde lidt med den. Men i det her gentræning og holde en AI-model lærende og skarp, det bygger man, så det foregår mere eller mindre automatisk. Det er ikke en løbende ting, der skal tilpasses. Og så kommer der et spørgsmål her, om man kan få andre indsigter end churn. Jeg har faktisk overvejet, om vi skulle lave et webinar på krydssalg og opsalg, fordi når man begynder at forstå kunderne på den her måde, med hvad er det egentlig, der får dem til at forlade, så kan man nærmest vende det på hovedet og sige, hvad er det så, vi skal gøre mere af for at få dem til at blive. Så vi laver faktisk ret mange projekter, hvor vi går ind og laver mere salg. Altså, hvad er det for et tidspunkt, de egentlig er klar til en ydelse nummer 2 fra os? Altså så krydssalg, opsalg. Vi arbejder også med engagement på medarbejdere. Altså, hvad er det for nogle medarbejdere, som er engageret, og hvad kan vi gøre mere af her? Så det behøver ikke kun være churn, det kan også være opsalg, krydssalg, det kan også være en lead-kvalificering. Det har vi lige afleveret et projekt omkring, hvor vi kigger på de indkommende leads, der er, og egentlig kvalificerer dem med AI, og ser også, hvilken sælger vil være mest sandsynlig for at lukke det her salg. Så der kan være flere løsninger til det, eller flere AI-løsninger, som egentlig baserer sig meget på det samme data, men du er i forskellige dele af butikken. Så bliver der spurgt, om vi har partner, som implementerer for kunder. Også et godt spørgsmål. Vi har både partnere, det er mest i udlandet, vi har partnere. Herhjemme, der kan man sige, det vi gør, det er, at vi både bygger AI-modellerne, og så implementerer vi dem. Vi har et stort team her i København, og vi går ud og laver de her kundetilpassede projekter. Så vi er cirka 75 mand, og 40 af dem sidder her i København, og vi laver ikke andet end AI og kundeprojekter. Så er der spørgsmål omkring prissætning. Kan vi tage mere for varer hos nogle kunder? Er faktisk en øvelse, som er rigtig god AI-mæssigt også. Specielt hvis man har mange varenumre. Altså når du er oppe og har for eksempel 100.000 varenumre, så er der mange virksomheder, hvor de her prismodeller bliver nærmest uoverskuelige. AI kan fungere rigtig godt til at sætte, hvad er den maksimale pris, vi kan få her. Vi bruger det faktisk i sådan noget... nærmest noget Kickstarter, altså hvor man går ind og skal støtte en god sag og sådan. Og der bruger vi faktisk AI til at forudsige, hvad skal du lægge i at beløb selv for at opnå det beløb, du vil køre med, eller indhente. Vores erfaring der, det er, at når man kører med en AI-model, så indsamler den 45% mere, end når vi gør det som mennesker. I kan nok ikke skrue priserne op med 45%, men det er en ting, vi har set før, hvor vi lader AI styre, hvad er det for en pris, der skal til for at få den her sag. Det kræver, at man har mange varer typisk, og at der har været lukket mange salg historisk set for at danne sig det her billede. Check. Der kom mange spørgsmål til sidst, og jeg er glad for, at vi havde lidt tid alligevel. Godt. I må meget gerne kontakte mig, så tager vi en halv time online, og så prøver vi at tale lidt om, hvordan ser jeres setup, hvor meget data har I, hvor mange kunder har I. Og I skriver bare til mig, eller ringer. Det skal være mere end velkommen til. Jeg har også, hvis I har været opmærksom, de sidste 3 slides hernede i bunden. Hvis I går ind på 2021.ai/churn, så kan I faktisk prøve at regne lidt på jeres egen churn case. Så
I kan selv indtaste, hvad er ligesom en kundeværdi, og hvad ligger I med i churn-procent, og så har vi prøvet at lagt det ind, hvad er det sådan en gennemsnitlig AI-model kan detektere, hvad vil det typisk betyde, I kan forhindre i churn. Så I kan gå ind og prøve meget simpelt lige at regne jeres egen case, og ellers så er I meget velkommen til at række ud. Jeg tror, det var det. Som sagt, I får optagelsen tilsendt bagefter, hvis der lige er et eller andet, I vil gense. I er også velkommen til at skrive til mig, hvis I har yderligere spørgsmål eller sådan. I må have en rigtig god dag. Tak fordi I kiggede med, og god jul, godt nytår, når I når dertil. Tak.